nu den ekstraordinære, den storslåede Houdini! Hvor er Rufus? Lys, når han flyver gennem luften. Gisp, når han får objekter til at svæve. Hvordan gør han det? Det er mirakuløst! Wow! Han bruger jo bare et snoretræk. Ponyer har jo ligesom deres egen magi nu. Hvad er det, jeg laver? Nu hvor magien er kommet tilbage til Equestria, så er der ingen, der interesserer sig for mine tricks. Hvad? Ej, det kan da ikke passe, Ruf, i jeg mener Houdini. Jeg hjælper dem bare med at flytte deres hus. Hvor skal jeg stille det? Se, jeg er færdig som gårdsanger. Du er en jordpony. Hvorfor bruger du ikke bare din særlige plantemagi? Det er så sejt. Når jeg prøver at få planter til at gro, tager det 1000 år, og jeg glemmer at vande dem, og så visker de alle sammen. Jeg har ikke den slags magi i mig. Det eneste, jeg har, er mine tricks, og nu hører de til på lossepladsen. Heldigvis for dig, så er jeg specialist i at give de aflagte ting en chance til. Se her. Skræl, som bliver til en vidunderlig butterfly. Tada! Den er lidt tung. Kom med, så forventer vi os dig til noget nyt og fantastisk. Nå, så du vil gerne være sheriff, hva'? Ja, det er et fantastisk job, men meget krævende. Man skal være super opmærksom på sine omgivelser. Var det... Har du lige slugt nøglen? Hvorfor gjorde du det? Undskyld, men jeg er en udbryderkonge. At sluge nøgler er bare sådan noget, vi gør. Hvad med et korttræk? Og Houdini er bare den bedste til at passe på kronjuvelerne. Hvilke kronjuveler? Ah! Hvor blev de af? Hvordan gjorde han det? Tyv! Vagter! Okay, vi smutter! Giv mig en te, Alfa B. Pebermynte te, om jeg må be. Er på vej! Tada! Jeg betaler ikke for de kopper te. Sådan er det. Det er håbløst. Min tricks passer ikke ind nogen steder. Jeg kan lige så godt glemme Houdini og bare være god gamle Rufus. Ej, vi har bare ikke fundet ud af, hvor vi kan genbruge dig henne endnu. Seriøst altså, nu går vi glip af Pips nye livestream. Din telefon skal meget højere op i luften end det der. Det er da klart, at min magi ikke imponerer nogen. Alle kan jo selv gøre det nu. Yeah! 5 streger! Nu kan jeg ikke glippe et eneste fransk på Pips nye livestream. Hey, Pipsqueaks! Jeg har stadig ikke fundet på en fantastisk ultra nice entré, surmuler. Smid et forslag i kommentarfeltet. Jeg har en idé. Hey, pas lige på! Wow! Den pony, hun falder! Hvis bare de her ranker var længere! Sadkadabra! Woohoo! Jeg vidste det! Du har haft jordpony-magi i dig hele tiden. Ja, det har jeg vist. Jeg skulle bare have en god grund til at få den til at manifestere sig. Houdini! Du redde Glory! Du er ikke bare en tryllekunstner. Du er en helt! Hvad sagde jeg, hva? Der er ikke noget, der hører til på låsepladsen. Det skal glitterficeres! Aha! Og nu til dit næste trick. Smid et like til min ven Houdini for den her nye, vilde, super lækre entré. Det er ren magi!
Hvad synes du, Izzy? Det er mirakuløst!